Simon Trier, en debut på hjemmebane mod FC Roskilde. Hvordan var det at endelig komme ind og spille en rigtig kamp og få debut? Det var rigtig dejligt. Det er noget, jeg har ventet på i lang tid. Har jeg jo efterhånden gået et stykke tid uden de gældende kampe. Så endelig også at træde ind på den her bane, det synes jeg, det var skønt. Og så i et opgør mod FC Roskilde, hvor I jo spiller 1-1. Er det sådan et resultat, du kan kigge tilbage på og tænke, det var faktisk okay? Det kommer lidt an på, hvornår man ser på det i forhold til kampen. Jeg synes, langt hen ad vejen de første 70 minutter, det var også noget af det, vi snakkede om ind i omklædningsrummet, der synes jeg egentlig, vi har godt styr på dem. Og vi får egentlig kreeret rigtig mange chancer, hvor vi lige mangler den sidste centimeter på foden i forhold til at få prikket dem ind. Og så synes jeg lidt, da vi kommer hen i slutningen af kampen, der mangler vi lidt. Vi mangler lidt luft, og vi mangler lidt overblik og kølighed i forhold til at få lukket det. Og så kan man sige, at altså Roskilde er også et hold fyldt med rigtig, rigtig gode spillere og gode individualister. Og de er rigtig, det ser vi også i dag, de er gode på deres omstillinger. Og så får de jo kørt nogle af dem og kommer jo egentlig, har jo også nogle pæne målchancer til sidst. Så jeg synes langt hen ad vejen, synes jeg faktisk, det er en præstation, hvor vi kan tage rigtig meget med fra. Men vi skal også være lidt bedre til at være lidt mere kølige og kyniske, når vi kommer hen mod slutningen af kampen.